Der var så dejligt ude på landet, skrev H.C. Andersen. Der, ude på landet, i Firkløveret, Hanning, Finderup, Bølling og Sæding. Ja, det var det lige, der tingene var i gang. Børnefirkløveret starter børnene hos en dagplejer, som har tid og rum til det enkelte barn. De er også på besøg i børnehaven Lærkereden. Faldt det ud det hele nu, eller hvad? Okay, det er godt, du kan det. Lærkereden grænser op til skolens legeplads. Multibanen er alles. Den bruges af Lærkereden, skolen og hele byen. Skolelivet og SFO foregår i moderne og trygge rammer. På Ejdermølleskolen er der tolærerordning i mange klasser, fag og timer. Ejdermøllehallen ligger i sammenhæng med skole, SFO og børnehave og danner rammen om nogle af områdets sportstilbud for børn og unge. Ejdermølle Børnefirkløver. En tryg hverdag med trygge overgange. Jo, der er så dejligt ude på landet.